Bromølle Kro her er jo Danmarks ældste kro. Ikke sådan, så lokalerne som sådan er særlig gamle, men vi kan skrive historien tilbage til 1198. Jeg er faktisk endnu ældre. Men 1198, det er det år, vi har et bevis for, at det eksisterede. Dengang hed det Nævisbro, og biskop Absalon han forærede det til Sorø Kloster for sin sjæls frelse. Han ejede så meget, så han begyndte at blive lidt nervøs, nu han kom op i årene, og han ikke skulle blive så godt modtaget, når han nu ejede så meget. Så han forærede det til Sorø Kloster, og der hørte det under i adskillige år, inden at Dragsholm Slot overtog det. Senere Dønderup Gods overtog det. Og i det hele taget har det været forpagtet helt tilbage fra 1198 og så til 1994. Så som 10-årig der overtog mine forældre det og forpagtede det, og jeg er som sådan vokset mere eller mindre op her. Og i 1993 så ville den daværende godsejer, Allan Hastrup, sælge kroen fra, og mine forældre fik tilbud. Men de syntes, de var for gamle til at købe det alene, da de havde planer om at gå på pension inden for de nærmeste år. Så min mand og jeg gik sammen med mine forældre om at købe det. Det er så det oprindelige åben veranda. Men da vi ikke har så mange dage om året i Danmark, hvor man kan sidde ligesom udenfor, selvom det er overdækket, så lukkede Sjølund den, da han havde forpagtet det, så der var mere restaurant. Så der ikke kun var restaurant Krostue, men også restaurant her. Sjølund var i hele taget en legende af restauratører i Vestjylland. Foruden at lukke restaurant her, så lavede han krosalen, eller den blå sal, som rigtig mange mennesker kalder den. Det er en sal, hvor der kunne fortælles rigtig mange historier. Der er rigtig mange, der har mødt hinanden til krobal i den her sal. Det var sådan, at de to godser, de nærmeste godser, Kattrup Gods og Dønderup Gods, der kom Kalen og pigerne altid til krobal her. Nogle fandt hinanden, men rigtig mange sloges. Det var faktisk lidt af et problem, at de der to rivaliserende godser altid skulle op og slås. Nu i dag, lidt senere, kommer der en udflugt. Vi har utroligt mange bryllupper. Der er mange bryllupper, der gerne ligesom vil være i den her romantiske sag. Så har vi også en gang mellemstore kurser her. Så den bliver brugt til lidt af hver. Det er så vinterhaven eller pejsestuen. Oprindeligt, da mine forældre kom hertil i 1972, så var der startet en meget nymodens ting her, nemlig cafeterier. Men da mine forældre jo var restauratører, så fandt de meget hurtigt ud af, at cafeterier, det var ikke lige deres stil, så det røg hurtigt ned i kælderen. Senere røg det fra kælderen ned til en lille bistro dernede, fordi pomfritter og pølser, det var måske ikke lige dem. Så der blev det jo selskabslokale her i stedet for. Og det er her, vi også har alle vores show med Bjørn og OK og Finn Nørbygaard, og jeg kan slet ikke huske alle dem, der har været der. Her kan der være alle mulige bordopstillinger. Vi dækker altid op med sølv, for som vi siger, Emma gad, vi gider os. Det er så den sal, vi kalder Møllesalen. Der har også været cafeterier, for der flyttede mine forældre det som sagt ned bagefter. Senere så fandt vi ud af, at vi kunne også godt bruge det til selskabslokale. Og det er faktisk rigtig populært også, for det er sådan lidt mere hjemligt end de andre sale, som er mere sale. Der har vi sofaer, hvor man kan sidde og få velkomstdrink, hygge sig og slappe af. Spiser man inde ved siden af, går tilbage igen her i frisk lokale, og så er det dækker op til kaffe. Det er ret populært også. I gamle dage, der skulle man overnatte i rejslaget sammen med dyrene. Det skal man dog ikke mere. I dag har vi lavet værelser, 30 værelser, der ligger nede bag kroen, som altid har fred og ro. Det er så vores spaværelse. Alle vores værelser, de er indrettet, næsten alle sammen indrettet forskelligt. Det har været meget vigtigt for os at indrette den, så det ikke sådan var traditionel hotelstil. Og så har vi jo egen terrasse til alle værelserne. Det er rigtig vigtigt. Her er så dejligt om sommeren. Alt det grønne. Her, hvor man har udsigt ud mod åen, og bagved, hvor man har udsigt ud mod skoven, og man kan sidde helt fredeligt og nyde
et glas vin og se dyrene. For dyrene kommer jo helt ned til. Altså det er vores ligesom romantiske værelse. Det er her, man sover, hvis man er brudepar, ikke? Altså, og det er garanteret spøgelsesfri. Vi har alle spøgelserne over på kroen. Vi har kun én, vi har navn på, og han hedder Frederik med jernhælen. Men ham har vi ikke hørt, fordi han tramper kun med hans jernhæl, når det er, at kronen bliver drevet dårligt. Så ham har vi selvfølgelig ikke hørt.